som lærer dem. Det er sørgeligt. Jeg siger lykke. 30 kroner for det her sandhjul! Hvis jeg synes bedst om Per Banan, så er det Per Banan, vi må. Hvis jeg synes om Per Hindberg, så er det på Per Banan. Det er fucking lige meget. Jeg ved ikke også, hvad som er. Ej, det må være rent lykke. Ja. Hallo, Thomasen. Vi er sang Johan lige nu, og jeg er pisse smadret. Hvad laver I? Vi er lige ved at undersøge, om man kan spille Sudoku på nettet. Hende har vi også været på ski med. Vi kan vist godt sige, at jeg har fået plads på nørdeværelset. Ja, det må vi sige. It's midget porn. Midget porn. Nej. Hvad laver du? Hvad? Det er ikke mere. Hvad laver du? Jeg sidder fandme ordentligt, Martin. What's up? Det går vel ud af det. Jeg tror, du skal da bare rykke ind. What's up? Super. Tak. Ja, det gør det godt galt. What's up? Brushing my teeth, having a brew. What's up? Det er fandme i orden. Hvordan kan du være så stærk? Det har rullet, tror jeg. Men jeg gider ikke stoppe med knips. Man tager fat her, og så går den der. Harry, det er faktisk godt. Ah! Ja! Ah! Rain! This is the rain! Only Arnold is here! Ah! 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 But everybody's missing now! Ah! Oh! I don't know where everybody is, but I'm gonna find them. I don't know how to do it. Aaaaah, nej! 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 Hey, René, er det rigtig lige sprung ud her i dag? Homo, homo, homo. Grabatten her. Get a fire in him. Now, down this room. Follow me. Det er ved at gå koldt der, René. Skal jeg spille ud? What's up? Yeah! Ej, jeg er ude i gang. Oh, shit! Det er madolie. Der er mange forskellige. De er madolie her nede i Østrig. Der er faktisk sandwiches der. Ricola! Spole spændende til. Mangler I en bund? Ja, det er faktisk. Skal du ikke have
der mere. Det kan jeg rigtig godt lide her på starten af. Vi ses i helvede. Gerade noch auf den Kamelbuckel dabei.